Kør. Lov for, hvad mener det i år. Så kører vi så i snit indtil videre. Folk de mener, at det skulle i år. Og så bliver det sat hele tiden her. Jeg er stadigvæk 38. Jeg kan se, at de også leder. Det er bra med Sara. Ja. Du har en bedre dæk, end jeg har til det her. Præcis det lort her. Pis. Ja, bare glat. Ready? Skal ned og i gang. En af de gange, det var dejligt at fucking pissebak og hjelm på. Ej, hvor pinligt.
Bare mudder overalt, mand. Sådan nogle pedaler. Og det er faktisk super meget op af. Det er lort af trækterspor. Så er vi ude på asfalt. Vi resetter lige. Får lidt energi. Får pulsen ned. Jeg tror ikke, jeg slår mig eller noget. Jeg hammer hovedet ned. I det der muddersten i jorden. Men det tog min hjelm. Så jeg tænker, det er fint nok. Nu skal jeg lige reset. Jeg har kørt 14, så jeg har kør igen. Der er ikke nogen bagved. Der er ikke nogen foran. Så det er hvad det er, sådan, jeg plejer. Når vi ses. Det var ligesom sidste løb. Der skal jeg hente en. Så skal jeg hente mange i modvinden. Og som I nok også har set før, så som vinden er i dag. Som starten var. Man kan mærke lidt ben allerede nu. Så skal jeg håbe på, at der er andre, der også var lidt koldt ud. Kommer en dræberbakke. Jeg husker sidste år, der var der et depot heroppe på bagsiden. Så hvis der er det igen, kan jeg jo håbe, at der er nogen, der holder. Der var ikke tid til at holde med i dag. Yep, depot. Tak. Vinden bliver det virkelig en faktor i dag. Lige nu har jeg sidevind. Side modvind. Men hold kæft, det skubber min hjul, mand. Så slukkede jeg lige. Nu tænder jeg lige igen. Der var sgu nogen lige foran. Jeg er ikke den eneste, der synes vinden driller. Det er ikke lige der. Så er folk lige ude foran. Der er to derude.
Jeg ved ikke, om han er din marker. Kommer han? Han, okay. Opad igen. Meter. Åh, Gud. Hvem skulle have en LMTB? Sådan en gang strøm der. Kan jeg godt bruge lige nu. Robrødsmotor. EMTB. Tror jeg er motorbasen. Heldigvis drejer over i, når det ligner medvind på den tidspunkt. Jeg kan ikke få dem hernede af igen. Jeg kan se nogen længere ude foran. Så det er bare at hænge i. Og fuck, der lugter af gylde her. Jeg tror, det er en god blanding af, at det var en virkelig hissig start. Og man fik pulsen virkelig op. Og så blæser det rigtig meget. Og så faldt jeg. Styrtede. Det er ikke fordi jeg styrtede hurtigt eller noget. Men jeg kan mærke, at jeg slår hovedet ned. Jeg har sådan en hovedpine, der sidder i mit venstre side af hovedet lige nu. Og så ved jeg ikke, om det er adrenalin, men min puls, den den høj i dag. Så lige nu skal jeg selvfølgelig bare hjem. Have bedst resultat muligt. Jeg skal lige finde ud af, om jeg faktisk slog mig, eller om det bare var chokket. Og så de 2 derude skal jeg simpelthen finde medvind igen. Men det der motorpace, det kan jeg simpelthen ikke køre op med, når der er et lille hul.
fået modvind igen lige lidt. Okay, hvad skal vi her? I hvert fald den her vej. Jeg skal nok køre på cykelstien. De er lidt dyre, de her kører forkert. Nå, lige ud med vind, op og fange motorpace. Jeg mener, hvis jeg husker rigtigt fra sidste år, så det her det går lige ud i ret lang tid. Så går det ind i sådan noget skovspor, single track-agtigt. Og så kommer det ud på grus igen. Og så ellers mål. Men det er her, jeg skal køre de andre to hjem i hvert fald. Så vil jeg hente de to på mountainbike, også kaldet motorpace. Beklager gutter. Jeg skal lige have noget vand, reset, så kører jeg forbi 10 km igen, så lækkert lige på armen. Det er lidt respekt imod, når først man har valget i det en gang. En lang motorpace, der hænger på nu. Ikke mudder. Kør. Dreje her. Please, ikke være svinger mod her. Okay. Ja, jeg er ikke så begejstret for det mudder, vi ramte ind i dag. Jeg ser ikke været så begejstret for det mudder, vi ramte i dag.
Det er ikke typisk. Det er fucking typisk. Så er de væk. Så er de fucking væk. Det er sådan en vej, jeg kørte på. Bare blød her. Nå. Shit, her er en motorpisse dernede. De er lige derude. Asfalt og medvind. Et ord bare. Så er jeg ved at være op. Utrolige kræfter. Nå, det blev en hård dag på kontoret. Der var rigtig meget vind derude. Jeg styrtede. Jeg skulle køre helvede stærkt for at hænge på i den her forreste gruppe. Men det var som om, da det endelig sådan fadede lidt ud, så styrte jeg som sagt. Da vi kom til depot nummer 2, der fik jeg at vide, at det kun var 6 mand ude foran os. Og det var så de der 6 mand, som jeg så har lagt noget. Men jeg kom i mål. Jeg kom hjem. Vi kom godt forbi gruppen der med motorpace lige på målstregen. Egentlig har det været et fint løb, men jeg har gået dybt i dag. Jeg var lidt for dårlig til at til fuel. Godt mærke, at jeg er lidt tom lige nu. Vinden var hård. Stædigheden var hård. Jeg kan mærke, at jeg slog mig dernede lidt, så det skal jeg så også lige finde ud af, men det går nok. Men fed løb, eller fedt løb hedder det. Hårdt løb. Næste år, der er lidt kraftigt med at vinde hele lortet. Nå, men tak, fordi I kigger med endnu en gang. Hej.